Hej alle sammen, det her er Max Mikkelsen fra Level Up, og jeg er for nylig stoppet med at gå ned og handle ind i mit lokale supermarked. Jeg har simpelthen lavet en effektivisering af det her aspekt af mit liv, og jeg synes simpelthen, det var så smart, så derfor så blev jeg nødt til at dele det sammen med jer. Selvom det ikke er direkte relateret til sundhed, så kan man sige, at det er en lille smule alligevel. Jeg hører i hvert fald tit fra folk, som der har svært ved at få deres sundhed i gang, at de ikke gider det her ekstra skridt ved madlavning, som er at gå ned og handle det ind rent faktisk, så de tyr til takeaway. Men man kan rent faktisk eliminere den her besværlighed, der er ved at handle ind. Det gør man sådan her. Jeg har lavet en madplan, hvor jeg har skrevet mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag op i et dokument i mit notesprogram, der hedder Evernote. Og jeg lægger så noten i en mappe, som jeg har delt sammen med min kæreste. Hvis du er single, behøver du selvfølgelig ikke at gøre det her, men hvis du lever et liv sammen med en anden person, og I har en nogenlunde struktureret hverdag, så kan I gøre det på den her måde. Så sætter vi os ned for eksempel hver søndag og laver en madplan over, hvad vi skal spise hver eneste dag i ugen. Og hvis man går og får nogle gode idéer i løbet af ugen, så kan man så gå ind og skrive dem ind og huske dem sådan, jeg kunne godt tænke mig at få lavet det her snart forresten. Så om søndagen så for eksempel sætter man sig ned og bruger en halv times tid på det, beslutter hvad man skal spise i løbet af de forskellige dage. Hvis man i løbet af ugen støder på en fed opskrift på nettet, så kan man lige sætte linket ind, bum bum, og så har man husket det. Når dagen så kommer, hvor man skal til at gøre alt det her op igen, for eksempel om søndagen, så laver man en lang liste over samtlige ingredienser, der skal bruges til alle retterne, og så skriver dem hernede af for eksempel, kommer ned under, laver en lang liste over alt, hvad man skal bruge til den kommende uge. Og det jeg så har fundet ud af, der er så djævlen smart, det er, at man kan købe det hele ind på nemlig.com her. Og jeg vil gerne lige sige, at jeg har hverken noget samarbejde kørende med Nemlig eller Evernote. Det er, fordi jeg rent faktisk synes, det er decideret smart det her. På Nemlig, der kan I bestille alt det, som I plejer at gå ned og handle i et større supermarked. Jeg mener, de har præcis samme udvalg som Superbest faktisk. Så det vil sige, at de har både sådan dyre ting, men så rent faktisk også en masse billige ting. De laver pristjek mod Netto, og de har et hav af discountvarer. Så rent faktisk så kan man gå ind på nettet her og købe dagligvarer og supermarkedsvarer, som man plejer at købe normalt, og faktisk til de samme priser. Og det kan man simpelthen få leveret hjem til sin egen hoveddør for kun 19 kroner, eller faktisk 19 til 39 kroner, men for mig har det ikke været særlig svært at ramme de her leveringstidspunkter, som kun koster 19 kroner. Og super nemt at sidde og overskue derhjemme for sig selv, frem for at stå nede i stress og i supermarkedet, stå i kø, og jeg kan samlet set handle ind til resten af ugen på kortere tid, end det tager mig at gå ned og handle ind en gang stort. Og nu hvor man sidder i sådan en internetbrowser her, så er det jo så super smart, for de kan lave en liste over de varer, du normalt plejer at købe. Her er nogle af de ting, jeg plejer at købe. Usaltet smør til min bulletproof coffee, for eksempel sweet potatoes, masse grøntsager osv. Og ikke nok med det, så kan man også gå ind og se sine tidligere indkøbsvogne. Og hvis man føler sig doven en uge, så kan man bare tage en gammel madplan frem og en gammel indkøbskurv, der passer til og bestille hjem. Og bum, så får man det hele leveret til sin dør for kun 19 kroner. Super duper smart, og sådan her slipper jeg simpelthen for at gå ned og handle ind. Og altså få måske lige frosset en halv time, 3 kvarter op for jeres tidsplan hver eneste dag. Det var bare lige det, jeg ville dele med jer. Tak, ja.